Hvordan delen kan man komme igennem? Ikke bare en mur, men en dobbeltmuret mur. Det er jo vigende, vi ikke kan skaffe igen. The whole story is kind of fishy. Olsenbanden. Romanek kan sige, det er jo den, det hele handler om, ikke? Hvordan smager 100.000 kroner? Jeg håber ikke selv, jeg er fuld en aften. Se fu. Jeg bliver ekstremt tør i halsen. When the wine is stolen, it is gone forever. Få den stoppet for satan. Jeg tænkte, det er sgu løgn, det her. Men det var det ikke.